Miles and Snows organisatoriske strategier blev udviklet af henholdsvis Raymond E. Miles, emeritus professor ved Universitetet i Kalifornien, og Charles C. Snow, professor i forretningsadministration ved Penn State Universitetet. Gennemgangen af modellen er baseret på bogen Organisational Strategy, Structure and Processes, udgivet i 1978. Modellen giver dig en introduktion til, hvordan du kan ændre din organisationsstrategi og derefter designe mål og processer i din organisation til at understøtte den nye strategi. Modellen omhandler, hvordan ledelsen er nødt til at påtage sig nye ledelsesroller. Det er nødvendigt for at håndtere de nye processer, som skal gennemføres, når organisationen skal have en ny strategi. Miles and Snow identificerer fire basistyper af strategisk adfærd og de dertilhørende organisatoriske egenskaber. De omtales som heldigvis forsvarer, guldgraver, analysator og brændslukker. Nu gennemgås modellens opbygning. Modellen består af to dimensioner. Den ene er placeret vertikalt, og den anden er placeret horisontalt. Den lodrette dimension skiller mellem lav udnyttelse i bunden af modellen og høj udnyttelse i toppen af modellen. Ved høj udnyttelse forsøger ledelsen hele tiden at gøre det lidt bedre på det eksisterende marked, Mændens ledelse ved lav udnyttelse er tilfreds med at gøre det på samme måde som altid. Ved høj udnyttelse udføres løbende procesforbedringsprojekter, nogle gange også kaldet projekter Ved lav udnyttelse prøver ingen at forbedre organisationsprocesser. Den vandrette dimension skiller mellem lav udforskning på venstre side af modellen og høj udforskning på modellens højre side. Ved høj efterforskning forsøger ledelsen hele tiden at gøre tingene på en anderledes måde. De leder efter nye markeder og forsøger at opfinde nye produkter. Ved lav efterforskning leder virksomheden hverken efter nye markeder eller forsøger at opfinde nye produkter. Ved høj efterforskning ser ledelsen sig selv som opfinder eller iværksætter. Ved lav efterforskning kan ledelsen komme i en position, hvor de ser sig selv som bevarer af traditioner de ser sig selv som beskytter af produktet. De to dimensioner danner en matrix bestående af fire kvadranter. Disse er forsvaren op i venstre hjørne, hvor der er lav efterforskning og høj udnyttelse. Guldgraven i nederste højre hjørne med høj efterforskning og lav udnyttelse. Analysatoren i øverste højre hjørne med høj efterforskning og høj udnyttelse. Og endelig Brændslukkerne i nederste venstre hjørne med lav efterforskning og lav udnyttelse. Miles Snow fandt ud af, at alle fire organisatoriske strategier er påvirket af de samme problemer. Disse problemer gennemgås i det følgende afsnit. Miles Snow fandt tre store problemer, der kræver både ledelsens opmærksomhed og at de træffer beslutninger angående disse. Disse er iværksætterproblemet, ingeniørproblemet, og det administrative problem. Hver af disse problemer er indbyrdes forbundne, og hvert skal overvejes nøje af ledelsen, før en organisatorisk strategi kan besluttes og gennemføres. De kaldes problemer, fordi de hele tiden skal afstemmes med hinanden, og det kan være et problem for ledelsen. De fire organisatoriske typer repræsenterer alternative måder at angribe de tre store problemer på. Med udgangspunkt i hver af de fire organisatoriske typer gennemgås sammenhængen med de tre store problemer i de efterfølgende afsnit. Den første organisationstype er forsvaren i øverste venstre hjørne. Ved forsvarsstrategien ønskes ingen iværksætteri. Det drejer sig om at have en stabil afsætning. Det gørs ved at skabe et forudsigeligt marked for organisationens produkter og dens trofaste kunder. Der er ingen eller lav efterforskning efter nye markeds- eller produktmuligheder i denne organisationstype. Ingeniørproblemet i denne organisatoriske type er at producere og distribuere varer eller tjenester så effektivt som muligt. Det handler om høj udnyttelse. Det drejer sig om at gøre det bedre og bedre på det eksisterende marked. Det administrative problem er, at der løbende skal foretages rationalisering af strukturer og processer. Det handler om løbende at opretholde streng kontrol med organisationen for at sikre effektivitet. Organisationer, der implementerer forsvarsstrategien, forsøger at beskytte deres marked mod nye konkurrenter. Som et resultat af dette snævre fokus behøver disse organisationer sjældent at foretage sig større justeringer i deres teknologi, struktur eller driftsmetoder. I stedet lægger de primært vægt på, at forbedre deres eksisterende driftseffektivitet. Forsvarer kan få succes især når de befinder sig på et stabilt eller faldende marked. De er gode til at aflæse og reagere på nye produkter eller markedsmuligheder. Et større skift på markedet kan true organisationens overlevelse, de har ingen fleksibilitet. Den anden organisationstype er guldgraver, også kaldt first movers. I nederste højre hjørne på mange måder er guldgravere lige det modsatte af forsvarere. I er at finde nye produkter og muligheder. Det handler om at udforske, og så kaldet at foretage innovation. De forsøger altid at finde nye muligheder. Ingeniørproblemet i guldgraverorganisationen er at opholde teknologisk fleksibilitet til at understøtte iværksætterens tankegang. Dette muliggør en hurtig reaktion på skiftende omgivelser. Dette medfører dog ofte, at organisationen ikke kan opnå maksimal effektivitet i produktions- og distributionssystemet, da der er flere teknologier i spil på én gang. Det administrative problem er at bidrage til at udvælge området for fremtidens innovation. Det drejer sig om at facilitere og koordinere mange og forskellige artede projekter. Organisationer, der implementerer en guldgraverstrategi, er innovative. De søger nye muligheder, tager risici og vokser. For at gennemføre denne strategi skal organisationen tilskynde til kreativitet og fleksibilitet. Disse organisationer er ofte skaberne af forandring og usikkerhed, som deres konkurrenter skal reagere på. I sådan et miljø er kreativitet vigtigere end effektivitet. Organisationen løber dermed risicien for lav rentabilitet da de bruger mange ressourcer på hele tiden at finde nye muligheder, og aldrig rigtig får taget gevinsten hjem. Den tredje organisationstype er analysatoren i øverste og højre hjørne. De har egenskaber for både guldgraverorganisationen og for forsvarorganisationen. De kaldes engang imellem også Second Mover eller Fast Follower. problemet er at finde nye produkter og markedsmuligheder og samtidig opretholde en fast base af traditionelle produkter og kunder. Ingeniørproblemet er at være effektiv i stabile dele af forretningen, og være fleksible, når der sker ændringer i forretningen. Det administrative problem har i denne organisationstype både et rationaliserings- og innovationsaspekt. Disse to aspekter er normalt modsatrettet. Det svarer lidt til at ville blæse og have mel i munden på én gang. Det handler derfor om, hvordan man differencierer organisationsstruktur og processer for at imødekomme både stabile og dynamiske driftsområder. De skal støtte såvel i værksætteri-delen som den tekniske del af organisationen på én gang. Organisationer, der implementerer analysatorstrategier, forsøger at opretholde deres nuværende forretningsområder og være innovative i nye forretningsområder. Nogle produkter er målrettet mod stabile markeder, hvor der anvendes en effektivitetsstrategi, designet til at fastholde nuværende kunder. Andre er målrettet mod nye og mere dynamiske forretningsområder. Organisationer, der anvender denne strategi, er ofte markedsledere, der ser bevægelser blandt guldgraver og organisationerne og er hurtige til at gå ind i de nye muligheder. Analysator har ideelt set stram regnskabs- og finanskontrol, høj fleksibilitet, effektiv produktion og tilpassede produkter, kreativitet og lave omkostninger. Det er imidlertid vanskeligt for organisationer at opretholde disse mange og modstridende processer. Den fjerde og sidste organisationstype er brandslukker i nederste venstre hjørne. Disse organisationer har ingen eller meget lav efterforskning og udnyttelse. De virksomheder der lander i brandslukker kategorien har ingen specifik forretningsstrategi. Miles Snow fandt ingen sammenhæng mellem de tre problemer i virksomheder placeret i denne organisatoriske type. Det, der gør gennemgangen af de tre problemer irrelevant. Det siger sig selv, at virksomheder generelt ikke ønsker at falde ind i brændslukkertypen, da det betyder, at de er et skridt efter de ændringer, der sker på markedet. De bevæger sig fra den ene katastrofe til den næste, uden selv at udstikke en retning. Miles Snow har derimod identificeret tre grunde til, at organisationer bliver brandslukkere. For det første har topledelsen muligvis ikke klart formuleret organisationsstrategi. Den anden og måske mere almindelige årsag til organisatorisk ustabilitet er, at ledelsen ikke har formet organisationsstruktur og processer, så de passer til den valgte strategi. Hvis strukturen og processerne er i uoverensstemmelse med den valgte strategi, er ledelsens strategi kun ord, som aldrig kan omsættes til en organisatorisk adfærd blandt personalet. Den tredje grund til ustabilitet og måske ultimative fiasko er ledelsens tendens til at opretholde organisationsmåde at gøre tingene på, selvom der er meget store ændringer i omgivelserne. De tror til det sidste, at det går over igen. De gode gamle tider vender tilbage. At tage en brændslukker tilgang til forretningsområder er måden, hvorpå mange store virksomheder har mistet markedsandel og i sidste ende er forsvundet. Selv virksomheder med gode idéer, produkter og medarbejdere kan komme bagud i konkurrencen, hvis deres ledelse har en brændslukker tilgang til deres beslutningstagning. Det er næsten uundgåeligt, at virksomheder, der reagerer på markedet på denne måde, taber konkurrencen til de organisationer, der innoverer, forsvarer eller analyserer med succes. Vi har nu gennemgået alle fire typer af organisatoriske strategier i forbindelse med de tre store problemer. De vigtigste aspekter, der er fundet i de fire typer af organisatoriske strategier, gennemgås nu. Tre af disse strategiske typer, nemlig forsvarer, analysatorer og guldgraver, Betegnes som stabile organisationsformer. Hvis ledelsen vælger at forfølge en af disse strategier og designer organisationen i overensstemmelse hermed, så kan organisationen fremstå som værende en effektiv konkurrent i sin branche over en længere periode. På den anden side, hvis ledelsen ikke forfølger en af disse rene strategier, så vil organisationen være langsom til at reagere på muligheder og sandsynligvis være en ineffektiv aktør i sin branche. Disse organisationer kaldes brændslukkere, og de er som udgangspunkt ustabile. Når du først har et klart billede af din organisation og hvilke omgivelser den er placeret i, skal du beslutte, hvilken af de tre stabile typer du vil forfølge for at være en effektiv konkurrent på det marked, du befinder dig. Derefter skal du designe din drift på en måde, så den passer til den valgte strategi. For eksempel, hvis virksomheden ønsker at innovere, så har han brug for en masse kreative tænkere tilknyttet organisationen. Disse personer skal have forholdsvis frie rammer, så de løbende kan udvikle nyheder. For at du succesfuldt kan gennemføre den strategi, som du har valgt for din organisation, skal du have de rigtige mennesker, den rigtige teknologi og den rette infrastruktur på plads. Nu gennemgås et eksempel. Virksomheden Apple bruges som den primære case story. I starten havde Apple en guldgraverstrategi. I 80'erne handlede det om innovation. Steve Jobs var iværksættertypen, og alt handlede om at opfinde nye og anderledes produkter hurtigere end konkurrenterne. De ansatte var stolte af at arbejde uden snærende bånd for processer og regler. Virksomhedens administrative dels hovedopgave var at understøtte iværksætterdelen. Der var næsten ingen opmærksomhed på produktionsdelen. Dermed opstod der et ingeniørproblem. Produktionen var ikke høj nok og distributionssystemet ikke er god nok til at matche markedets efterspørgsel. I den næste fase fik virksomheden en forsvarsstrategi. Steve Jobs blev fyret, og John Scully blev ansat som den nye direktør. En regelrytter erstattede en regelbryder. Nu handlede det kun om at gøre produktionen og distributionen mere effektivt. Virksomhedens administrative del introducerede regler og forskrifter i alle aspekter af virksomheden. Virksomheden blev rentabel men branchen var og er stadigvæk en branche i hurtig bevægelse. Andre virksomheder i branchen begyndte at udvikle nye produkter og tjenester. Apple var på randen til at få en brandslukkerstrategi, og dermed også på randen til at blive udkonkurreret. Apple genadsatte Steve Jobs. Alle troede, at han ville gå tilbage til en organisation med en guldgraverstrategi. Han startede som forventet med opfindelsen af nye produkter og tjenester med det samme. Men han afskaffede ikke alle de regler og forskrifter, som Skolde havde indført i forsvarorganisationen. Han endte med at afbalancere virksomheden mellem stabilitet og fleksibilitet. Under Steve Jobs anden periode som direktør, var Apple en analysator strategisk organisation. Apple opfandt nye produkter og tjenester, men havde samtidig en stabil produktion og distribution ud til markedet. Nu nævnes to andre eksempler fra samme branche. I branchen har vi set at nok kan gå fra at have en forsvarsstrategi til at have en brændslukkerstrategi. Det hele startede med, at de ikke kom med, da smartphonen kom på markedet. Vi har også set samt som være en fast follower analysator organisation. De var meget hurtige til at udvikle en nyt og bedre kamera i deres mobiltelefoner. De sidste to eksempler understreger, at alle virksomheder over tid skifter position i modellen. Det er ledelsens ansvar at placere deres virksomhed i den rigtige organisationsstrategi på det rigtige tidspunkt. Hvis ledelsen ikke forstår dette, ender virksomheden på et tidspunkt som en brændslukkerorganisation. Nu følger en kritik af modellen. Du skal selv definere, hvad der skal forstås ved lav henholdsvis høj på de to aksler. Modellen giver ingen svar på, hvilken af de tre strategiske organisationstyper, der er bedst på hvilket tidspunkt. Modellen giver ingen anvisning om, hvornår virksomheden skal skifte position mellem de tre stabile strategiske organisationstyper. Modellen giver ingen svar på, hvor svært det er at ændre position til en ny strategi. Modellen er fremragende til at forstå forholdet mellem kontrol og fleksibilitet i en organisation, og derefter træffe beslutninger, der er i overensstemmelse med den overordnede strategi.